velkommen til et første afsnit af min julekalender 2015. I år der har jeg, som nok allerede godt kan se, lavet min intro en lille smule kortere og en lille smule sådan mere mig. Fordi at jeg synes, at sidste år, når jeg ser tilbage på den, ikke? Jeg hader, at min intro var så lang. Så det var lige first things first. Jeg håber, at I kunne lide min intro. I dag, første afsnit, det bliver egentlig bare lige sådan en lille introduktionsvideo. Og så bliver der også en video, hvor jeg sætter en mega fed giveaway i gang, som jeg udtrækker vinderen den 24. december. I år der kommer der ikke sådan en giveaway, fordi at den her den er sådan rimelig stor, og så tænker jeg, at det var fint. Også fordi der var ikke så mange, der deltog sidste år. Og så tænker jeg, vi laver noget andet i år. Eller lidt andet, ikke? Så ja, der bliver som sagt en introduktionsvideo, og i år der bliver det sådan, at hver eneste onsdag i gennem hele december, det bliver en video, hvor jeg laver en onsdagschallenge, ligesom jeg gjorde sidste år, så det er ikke noget nyt der. Og så hver mandag, det bliver en must-have mandag. Så det håber, og så hver søndag, det bliver snakkelig søndag. Så det håber jeg rigtig meget, at I vil se frem til. Det gør jeg i hvert fald selv. Jeg glæder mig helt vildt, selvom at det bliver en helt vildt stresset måned. Men jeg elskede det sidste år, så det er derfor, at jeg gør det igen. Også fordi, at der som sagt, det kommer i næste år, så jeg vil ligesom nyde det, at jeg kan lave så mange videoer til jer. Ja, gennem hele december, og vi kan glæde os til jul sammen og sådan noget. Jeg glæder mig så meget. Det har jeg gjort hele november, det ved jeg ikke, om det er bare mig, der allerede kommer julestemning så tidligt. I'm so excited. Jeg håber ikke, at jeg er den eneste. Skal vi ikke bare komme videre til den her giveaway? Fordi at det er en sindssygt fed giveaway. Og faktisk allerede for en halv måned siden eller sådan noget, i midten af november, starten af november, der lagde jeg en lille sådan hint ud om, hvad det skulle være. Og jeg ved ikke, om I kan huske det. Jeg ved ikke engang, om I har set det. Men det, som I kan vente, det er det her polaroidkamera fra Instax, det ved jeg ikke, hvad det hedder. Ja, det kan I vinde, og det er bare et sindssygt fedt giveaway, fordi det her det er deres helt nye Instax Mini 70 kamera. Ja, som er bare sindssygt lækker. Jeg har haft det noget tid nu, så jeg har som sagt også, altså det her det er mit, det går i for et helt nyt, så bliver sendt fra dem og sådan noget. Så jeg har ligesom været ude og prøve det og sådan noget, og det som jeg bruger det til, det er at tage billeder af sådan nogle minder og sådan noget, jeg gerne vil gemme og sådan noget. For eksempel, jeg har ikke lige nogen syge minder her, faktisk, for jeg har ikke lavet noget vildt her, som sådan på det sidste. Det her, ej, først så tog jeg lige to, da jeg fik tre, da jeg fik det, eller så jeg lige så to med, fordi jeg lige skulle prøve det, ikke? Og det første her, det kan man ikke særlig godt se på grund af blitzen, det har gjort sådan, at man kun kan se bumle på billedet, stort set. Men det er faktisk bumle, Line og mig på det her billede, så det er cute nok, hvis man ser det tæt på, og man ved, hvem der er på, ikke? Så rigtig sødt billede. Og så lige det her, hvor mor skulle prøve at tage et andet billede af os alle tre, der blev rystet, fordi mor havde en meget usikker hånd, kan jeg godt fortælle jer. Og så er der det her fra en forfest, jeg holdt. Det synes jeg også er fedt at have sådan nogle billeder. Det var også et minde, ikke? Med ens venner og sådan noget. Og så tog jeg det her, da mig og søs var på café, og det, der har så ikke været blitzbook op til jer. Jeg er sindssygt overrasket over kvaliteten på det her, fordi jeg havde sådan tænkt, at de her polaroidkameraer, hvor hvis I ikke ved det bare sådan, så sådan, hvor billedet kommer op med det samme, så ved jeg faktisk ikke, om jeg fik at tælle. Det er ikke sikkert, at alle ved det. Men det er sådan, man tager det, man trykker tæt, tager den, så kommer det her op, så bliver det printet med det samme. Så går den altid, skal man lige ryste sådan der 2 minutter eller 3 minutter, og så er billedet fremme. Mega smart og mega sådan, hvad hedder det, retroagtigt. Ja, det er meget sådan gammeldags ting, ikke? Og det her kamera, det har meget, mange flere indstillinger og forskellige ting, det kan, end deres Instax Mini 8, mener jeg videre. Fordi det her, der kan man trykke, der man trykker tænd herom, whoop, og så gør det, så kommer den der ud. Så kan man vælge sådan et selfie mode, så laver den lidt om på fokus, fordi at, så gør den sådan, at den fokuserer på sådan cirka en armlængde, ikke? Og her foran, der er der et lille selfie spejl, så man kan se, hvad man tager et billede af. Der er jo ligesom ikke noget sådan display i, eller noget som helst. Og det kan man så trykke fra igen. Så er der også timer på, hvor man kan sætte til, 10 sekunder timer, og så tager den et billede. Og så kan man også sætte på, hvis man trykker der 2 gange, så kommer der, at den tager 2 af de samme billeder, hvis ens veninde nu også vil have det eller sådan noget, ikke? Og så er der mode, der kan man vælge, om det er sådan et, man tager et billede, sådan et nærbillede, eller om det er et bjerglandskab, eller om der skal bits på, eller high key. Hvis det er high key, så er det sådan, at det bliver meget sådan, et meget lys billede, meget sådan alle det her agtige, ikke? Fordi det er der nogen, der synes, det er en rigtig fed effekt, og det er det også til tider. Alt i alt et mega lækkert kamera, som I kan vinde. Og det I skal gøre, det er, at det bliver en Instagram-konkurrence på en måde. Det I skal gøre, det er, at I skal gå ind på min profil. Der har jeg lagt et billede op, som I kan se lige nu. Der har jeg lagt et billede op, som I skal repost. Altså, så jeg screenshotte billedet, så lægge det op. Så skal I hashtag KH jule giveaway. Ja, det bliver det. KH jule giveaway. Læg det der billede og hashtag KH jule giveaway.
Følg mig på Instagram, subscribe på min YouTube-kanal, og så er det det, I skal gøre. Og så kontakter jeg vinderen den 24. december, og så skal jeg bare lige have jeres adresse og det der, og så sender jeg, så får I det her sendt til jer, og det er, ja, jeg kan helt klart anbefale, det bliver sygt fedt. Og alle de her billeder, jeg tager, f.eks. Nyben, tager jeg med til USA og hænger op der, når jeg tager afsted, og jeg skal tage en masse billeder i USA og sådan noget. Så alle sådan minder, jeg godt, det synes jeg bare er mega fedt. Det var alt, i hvert fald alt for den 1. decembers video. Nu er vi ligesom i gang og sådan noget, og det blev lige sådan en stille og rolig start. Og så i morgen, der er det onsdag også, så der ved I allerede, hvad der kommer. En onsdags challenge. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og at I er excited for Christmas, ligesom jeg er. Og at I skal tage jeres julekalender lige om lidt, fordi at, det er lige om lidt. Og min yndlingsjulekalender kommer i år, som er Arsenal's hemmelighed. Og så kommer der selvfølgelig også juleønsket, og jeg glæder mig så meget til at se det. Men i hvert fald super rigtig meget, at I kunne lide den her video, og så ses vi i morgen. Hej!